Velkommen til vores pressemøde. Lyttere, seere, her i dag den 2. juli har vi indkaldt til pressemøde vedrørende status omkring coronavirus. Siden fase 1 af genåbningen af Grønland den 15. juni har vi øget antallet af kommercielle indrejsende og indrejse af visiterer samfundskritiske funktioner. Og derudover er der de passagerer, der kommer ind til landet omkring 600 om ugen, men jeg kan ikke komme med det direkte tal på nuværende. Situationen har været monitoreret tæt, og kravene for indrejse har været forskelligt, som er anbefalet fra myndighederne. Så det vil sige, at inden de rejser her til landet, så skal det have en negativ COVID-19-prøve. Forstået på den måde, at det skal være negative svarende, eller sagt på en anden måde, jeg skal have været testet inden for de sidste 5 dage, før jeg rejser. Og en udfyldt sumut-blanket skal være udfyldt. Og derudover, når man kommer her til landet, så karantæne indtil negativ retest efter 5. dagen eller 14 dages karantæne, afhængig af hvilken svar man får af testen. Så kan man først blandt borgerne, men hvis så frem man er positiv, så skal man følge embedslægens retningslinjer og være i hjemmekarantæne i de næste 14 dage, hvor man bliver kontaktet i løbet af de 14 dage hele tiden af sundhedsvæsenet. Det er rigtig glædeligt, at det indførte påbud har virket. Vi har i dag fået testet 3.850 borgere. Og jeg har i dag holdt møde med alle partiformænd og være i fællesskab enige om at forlænge bekendtgørelsen om betingelser for indrejse til Grønland med luftfartøj indtil den 20. juli. Så det vil sige, at vi forlænger den til den 20. juli, således at der stadig kan ankomme her til omkring 600. Det vil fortsætte for. Det har vi valgt at gøre for at få det fulde billede af konsekvenserne af Danmark. De testudstyr, vi afventer stadigvæk for at få dem i hænde, således at vi kan få dem de udstyr til centrale byer uden for nok. Test og hurtige testfar er vigtige elementer i inddæmningsstrategien, så det vil sige, at bekendtgørelsen vil være gældende til den 20. juli, og derudover kan jeg også sige, at testudstyr, det er ikke lige let at kunne købe dem ind, og det er altså stor efterspørgsel efter dem i de mange andre lande i verden. Derfor er det ikke hensigtsmæssigt, at alle tests skal til nok, som det er i dag.
Der så spørgsmål til journalisterne. Jeg tænker på, det er kun dem, der ankommer her til Nuuk, der bliver skal være hjemme i karantæne til den 5. dag, og resten, der ankommer til kysten, skal så blive hjemme i 14 dage. Nej, vi skal lige vente på tolken. Det er ikke, forholdt sig ikke således. Alle dem, der indrejser til Grønland, skal være i hjemkarantæne. Så skal de retestes på 5. dagen, og så afhængig af, hvilken testresultat der er, så skal man tage de næste skridt ud fra dem. Så det vil sige, at de kan få lov til at blande sig blandt andre borgere, hvis så frem at deres test er negativ. Du sagde, den såkaldte fase 1, den skal så, bekendtgørelsen skal være gældende til den 20. juli. Vil I gå efter fase 2, efter den dato, eller hvad? Ja, på nuværende, jeg vil gerne sige nu, at fase 1 gælder stadigvæk på nuværende, og afhængig af Danmark og Færøerne og Island, om det har øget åbning for indrejsende, det følger vi tæt med. Og selve det næste skridt, der vil komme, vil så afhænge af, hvilke forhold det har. Og samt det testudstyr, vi afventer på, når det er kommet. Det er jo ikke kommet nu, og når det er blevet sat op og det hele og begyndt at kunne benyttes, så vil næste fase blive lavet blandt over. Det kan også være, at smitten bliver meget højere, enten i Danmark eller Færøerne. Så derfor har vi besluttet os for, at den skal forlænges til den 20. juli. Ja, tak. Omkring indrejsen i Kangerlussuaq, så har der stadigvæk været noget bekymring omkring håndtering af, når folk de lander, hvordan der bliver taget hånd om at adskille folk fra Danmark med folk i Kangerlussuaq. Har I noget nyt på det område? Den sidste, da det blev drøftet med samtlige instanser, så har vi selvfølgelig kunne konstatere, at der har været blanding mellem indrejser og udefrakommende. Så derfor har embedslægen vurderet det således, at den tidspunkt, hvor man er blandet, der er tiden så kort til, at der er ikke så stor risiko for, at der kan ske en smitte. Så det er hans vurdering til nu i hvert fald. I forhold til indrejsende fra Island og Færøerne, så vidt jeg kan se på Air Greenlands hjemmeside, så har de et enkelt fly fra Island om ugen, eller 2. Men er der nogen overvejelser om man skal gå ind og lave flere flyafgange, når der nu ikke er nogen begrænsninger på, hvor mange der kan rejse ind fra Island og Færøerne? På nuværende, der bliver der vurderet hele tiden, hvor mange afgange der skal være, om vi kan være en fyldt fly eller ikke. Det er selskaberne, der selv vurderer det. Men derudover er det også afhængigt af, om med hensyn til dem fra Island og Færøerne, der har vi åbnet indrejse. Det har selvfølgelig også noget helt andet, hvis der er nogle passagerer, der kommer fra andre lande og rejser ind her til landet fra de 2 lande. I forhold til, nu siger du andre lande, så har Danmark jo i dag åbnet op for indrejsende fra 6 lande uden for Europa, så man kan sige, at de begynder at blive lidt mere
åbne til resten af verden, hvor vi så stadigvæk fastholder fase 1. Hvor meget påvirker det jeres politiske beslutninger om genåbningen, når Danmark begynder at åbne op, og vi også kan risikere, at der kommer folk fra andre lande igennem Danmark herop? Der er selvfølgelig vurderet hele tiden løbende, men jeg tager meget tydeligt, at den første fase vil være forlænget til den 20. juli, og det er alle partierne enige i. Og derudover sagde jeg også, at de testudstyr, vi afventer stadigvæk på det, så derfor er det også med årsag til, at vi beslutter os til forlængelsen. Og lige snart vi har fået dem i hænde, så skal vi selvfølgelig også lave en ny vurdering af en udvidelse af genåbningen. Men selvfølgelig skal man følge samtlige anbefalinger, også afhængig af, hvordan forholdene er i Danmark og Island og Færøerne. Når man tænker på, når det er indrejsende, du sagde, at mange har fulgt med i de retningslinjer, hvor de bliver hjemme, når de ankommer. Sige helt klart, om det bliver holdt til kontrol, men jeg regner stærkt med, at de tænker på de medmennesker, de bor sammen med. Og ved det næste fase, der har vi pointeret det meget kraftigt, at samtlige anbefalinger skal følge samtlige regler, vi har. Så det vil sige, at vi har tillid til, at vores medborgere følger de retningslinjer, der er udstedt til os alle sammen. Det samme gælder for de indrejsende, der kommer til landet. De retningslinjer, jeg har lavet, du sagde, at det vil foreløbig være forlænget til den 20. juli. Hvad så med de næstkommende måneder? Har I lavet nogle planer over, hvordan I vil agere på de retningslinjer fremover? Lige siden i marts måned, da vi startede med vedrørende virusen, der kom vi med klare udmeldinger om, at der kan ske forandringer i de forhold fra time til time, og hvis så fremt at viruset den bliver hurtigt spredt rundt, det skal vi være klar til at kunne inddæmme så vidt vi kan. Og derfor den plan, vi har indtil nu, der er samtlige partiformand inde i, og det er stadigvæk lavet vurderinger. I dag er det kun forskellen, den at vi har forlænget den til den 20. juli. Det vil så derfra afhænge af, hvilke forhold der er gældende i Danmark og Island og Færøerne til den tid. Merete? I forhold til, at der jo er nogle folk, der tager på ferie fra Grønland og ud i verden nu, har I så nogle anbefalinger eller rådgivning til, hvorvidt de skal forholde sig til at rejse videre fra Danmark ud i verden til resten af de lande, som jo har forskellige anbefalinger fra det danske udenrigsministerium? Jeg har vi har flere gange sagt, at hvis I ønsker at rejse til andre lande, så har I selv ansvar for, hvilke lande I vil rejse til. Med hensyn til de retningslinjer, vi har påbudt, de er I nødt til at følge. Hvis så frem du er syg og skal rejse ind, så kan du ikke kunne gøre det, og I skal selv finansiere det, hvis så frem har blevet positiv
tekstsvar, så skal I selv stå for de udgifter, I vil få. Så derfor er det vigtigt at skulle vurdere sådan individuelt, hvilken ansvar man vil påtage sig. Vi har på det kraftigste påbudt om, at alle retningslinjer også skal følges her i landet. Du sagde, at intern rejser, der er blevet drøftet flere gange ud til borgerne, at I skal rejse internt under jeres ferie, og med hensyn til anbefalingerne efter I har også kommet nogle hjælpepakker til erhvervsdrivende, der er blevet ramt af corona, på grund af coronavirusen. Men når man tænker på selve flypriserne og selv skibsejladsen, de er meget dyre. Er der nogle sådan hjælpepakker, man har tænkt sig at give til borgerne i den forbindelse, eller? På nuværende, der er forskellige muligheder, der bliver drøftet hele tiden. Hvordan er det, vi kan lykkes for os at give nogle hjælpepakker til her i landet. For et par dage siden blev det meldt ud, at med hensyn til hotelophold, der kan man få mulighed for at søge om at få tilskud til det, således at omsætningen her i landet vedblivende kan vi med at gå til den positive retning. Ikke mindst når man tænker på også de grønlændere, der bor her i landet, således at det også kan være med til at hjælpe de andre ved at rejse rundt til de andre byer. Og dermed har vi så stoppet for den pressemøde her i dag, og derfor vil jeg gerne gentage og sige, at smitte, der har været her i landet, har været 13, og 3.850 har foretaget tekst. Og de 13, der var smittet, det er blevet raske igen alle sammen. Det er noget glæde. Vi kan glæde os alle sammen over, og vi er startet med fase 1 med genåbningen, for eksempel til Danmark. Men der er et krav om at sætte en krav på, at det kun skal være omkring 600 personer, og der er udover, at der er også et krav om, at man skal have en negativ testsvar. Og når man ankommer her til landet, så skal man i hjemkarantæne og retestes det igen i den 5. dag. Og afhængig af svaret på testen, kan man så blande sig blandt borgerne, hvis man er negativ, og hvis man er positiv, så skal man være hjemme i 14 dage. Og hvis man ikke der får testet efter det, så skal man også være hjemmekarantæne i 14 dage. Og de testudstyr, vi afventer lige snart det kommer, vil vi så placere dem i de byer, hvor der er testbehov for, således at man hurtigere kan få testsvarene. Og vi kan jo tænke os til, at det vil være meget få turister, der vil ankomme her til landet udefra. Og når vores elever i de andre lande skal til at komme hjem og rejse rundt, skal man følge anbefalingerne meget strengt. Jeg ønsker jer alle sammen en god sommerferie. Og tak.